Omkring klokken 5 i morges angreb, så vidt man kan se i øjeblikket, hæren Amman. Angrebet kom fra vest, fra den side af øst. Det er herover kampene foregår i øjeblikket. De startede fra vest, men så trak de over, og det betyder formentlig, at hæren nu har erobret denne høj, vi befinder os på. Amman består stort set af 7 høje. Angrebet kom som sagt fra vest, og nu er man over på de østlige høje, på Jebel Hussein og Ashafia-højen. Det er herover, der ligger store flygtningelejre, og det er her PLO, altså den palæstinensiske befrielsesorganisation, og Fatah har deres hovedkvarterer. Måske ikke hovedkvarter, men i hvert fald en række vigtige informationscentre. De kan se, røgen vælter op rundt omkring fra Amman. Jeg ved ikke, hvilke bygninger der er tale om. Det er utvivlsomt partisan-tilholdssteder. Men det kan også være tilfældigt, fordi kuglerne og granaterne, der skydes med artilleri, morterer, bazookaer, kampvogne skyder. Det kan være, at de bare skyder ved siden af. En svensk fotograf er blevet såret her, da han lavede film på altanen. Og de skyder så snart noget bevæger sig, og det er derfor, jeg ligger ned. Man kan ikke rejse sig. Der er ingen i øjeblikket, der kender kampenes udfald, men som jeg har sagt før, det at hæren er trængt over mod Jebel Hussein og Jebel Ashafia, betyder tilsyneladende, at den trænger frem, og at partisanerne er på tilbagetog. Nu vælter endnu flere røgskyer op. Og det lader til, at der er begyndt gadekampe nede i byen. Der lyder voldsomme maskinpistolsalver. Kuglerne pifter om ørerne, og mere af Amman bliver skudt i brand. Men om hæren kan vinde over partisanerne, det ved man som sagt ikke i øjeblikket. På forhånd regner man med, at hæren er stærkest, blandt andet fordi den har de tunge våben, den har artilleri og kampvogne, som de kan høre. Men man kender ikke fuldt ud hærens loyalitet. Hæren består af de trofaste beduinstammer, altså de beduinstammer, der er trofaste over for kongen, loyale mod ham. Men der er også palæstinensere i hæren, og man kender ikke deres loyalitet, om de forbliver tro mod deres konge, eller de støtter deres landsmænd. Og det vil sige palæstinenserne. Hvis det sker, så kan det udvikle sig til hvad som helst. Men hvis hæren forbliver loyal, så vinder det utvivlsomt. Amen. Det, der sker i øjeblikket, er sikkert, at Jordans skæbne nu bliver afgjort. Det er nu, kongen vil sikre sig magten. Det er nu, han vil sikre sig autoriteten efter flere års anarki, efter at partisanerne i flere år har haft den praktiske magt. Ikke mindst her i Amman. Og det betyder samtidig, eller det kan samtidig komme til at betyde, at den palæstinensiske revolutionsskæbne bliver afgjort. Hvis hæren vinder i dag, så tror jeg ikke, at der bliver meget tilbage af den palæstinensiske revolution. I hvert fald må de starte forfra. Hæren går hårdt til værks nu. Den er træt af ydmygelserne. Den er træt af partisanernes regeren, som det sidst kom til udtryk i flykapringerne og gidseltagningen. Skydningen er netop blevet genoptaget i dette minut, men ellers har den været stillet af her ved aftenstid efter 12-13 timers intense kampe i Amman i dag. Situationen er ikke helt klar, men det ser ud som om hæren har overtaget over for partisanerne. Og ifølge en radiomelding for et øjeblik siden, så hed det, at hæren har kontrollen over hele Amman, undtagen nogle få steder.
Her ved Hotel Intercontinental været meget, meget hårde kampe. Der har været en kommandorede i en ny bygning lige over for hotellet, og vi har været i krydsild flere timer i eftermiddags. Kuglerne fløjtede gennem glasset og hallen her på hotellet, og vi måtte alle gå i kælderen. Men trods de hårde kampe, så ser det ud som om hæren trods alt er gået moderat til værks. Når hæren er gået moderat til værks, kan man forklare det med, at den ikke ønsker det helt store blodbad. Den ønsker kun at tvinge partisanerne ud af byen, ud i lejrene i området ned mod Jordandalen, ned mod våbenhvilelinjen til Israel. Man har således ikke brugt infanteri, og man har heller ikke brugt flyvevåbnet, som ville have været mere effektivt, men også forårsaget et voldsomt blodbad, der især ville være gået ud over civile. Det er fredag den 18. september. Jordan Intercontinental. Borgerkrigen i Jordan har varet et døgn. Vi sidder i den tidligere natklub. Den ligger i kælderen på Jordan Intercontinental. Her har vi sovet hele natten. Det er for farligt at være andre steder på hotellet. Der har været forholdsvis stille hele natten, men man har dog hele tiden kunnet høre spredt skydning. Vi ved ikke, hvordan situationen er. De voldsomme ildkampe kan være, fordi partisanerne har flyttet sig i ly af mørket, og måske har dannet nye partisanreder, og det er dem, man nu forsøger at rense ud i. Den eneste kontakt, vi har med omverdenen, er via transistorradioer, hvor vi hører BBC's verdens omspændende nyhedsservice. BBC World Service presents Radio Newsreel. Heavy fighting in Jordan. The guerrillas say they have appointed their own administrators in some areas. Man kan godt mærke blandt mange, selv blandt pressefolkene her, hvor mange tidligere har været i krigssituationer, at de er begyndt at lytte med særlig interesse til de eventuelle evakueringsmuligheder, der måtte være. Han sa att striderna pågår fortfarande. Varför är det så starkt, så kraftigt? Han säger att det är ganska mycket som måste man rensa upp där. Men enligt honom, han säger, vi har kontroll över hela staden. Och jag tvekar på det här informationen som han ger. Jag frågade honom många gånger om att olika nyhetsstationer säger att det är många döda och skadade som ligger på gator utan vård. Och han säger, vi vet ingenting om det. Situationen nede i byen kender vi fortsat ikke præcist, men det ser ud som om hæren har slået ring om den vestlige og sydlige del, og muligvis også om de øvrige dele. Men det ser ud som om den kontrollerer den vestlige del, hvor vi sidder, og der har fra hærens side været tale om kraftig beskydning igen mod Jebel Hussein, hvor Al-Fatah har sit hovedkvarter, og hvor der er en stor flygtningelejr. Der er ingen tvivl om, at antallet af ofre løber op i hundreder, ja muligvis tusinder, hvis man taler om både døde og sårede. Netop nu, kl. 8:10 om aftenen den fredag den 18. september, er der kommet en major ind her i natklubben, der tjener som vores beskyttelsesrum. Han uddelte et kommuniké, og heraf fremgik det for første gang, at det var den jordanske hær og ikke fedayinerne, som startede kampene. Han sagde, at den jordanske hær gik ind i hovedstaden Amman om morgenen den 17. september 1970 for at genetablere lov og orden og beskytte livene, ejendommen og friheden for det jordanske folk og de udenlandske repræsentanter, som er i landet. Hvad det betyder, er ikke helt klart i øjeblikket, men umiddelbart må det opfattes som om hæren er på vej til at sejre. Det står også i kommunikeret, at hæren har kontrollen over hele Amman,
bortset fra nogle få stillinger, måske nogle få huse, men det kan man selvfølgelig tage for, hvad det er. Man skal ikke tro på alt for meget for nogle af siderne i øjeblikket. Begge sider har sendt ret kraftige sejrsmeldinger, selvom man selvfølgelig må sige, at appellerne fra partisanerne om hjælp fra Røde Kors, som de ellers havde brudt med i gidselsagen, tyder på, at de har lidt meget svære tab, og at deres situation er temmelig alvorlig. It seems to some of us that, and I think it will seem to all of us, the time has come to get a bit of organisation into the show here. And we need a chairman to get some sort of committee going. And we're proposing that Michael should be the chairman. Well, the last thing I want to do is to sound any alarmist note, obviously. But at the same time, it's become fairly evident to all of us that we're in a situation which requires a certain prudence from us. And it may well get a good deal worse than it is now. So a number of people that I've talked to in the last 24 hours have been saying, isn't it time that we set up some sort of an organisation which makes of us some composite unit instead of just a group of individuals? I feel a little lonely because I have to go to live in the annex, but I haven't been there for 2 days because they'll shoot me every time I go there. Det er lørdag den 19. september om morgenen. Gårsdagens forholdsvise ro holdt ikke. Allerede i nat begyndte kampene igen, og de ser ud til at være temmelig voldsomme. Lige her nedenfor hotellet på skråningen, der falder ned mod byen, ligger flere jordanske soldater i stilling og skyder ind mod byen. Og i baggrunden kan de se røgen vælte op fra Jebel Hussein igen. Det er den del af Amman, som er blevet hæftigst beskudt i de seneste dage. Og det er der Fatah har sit hovedkvarter, og der ligger en stor flygtningelejr. Og hvis det virkelig ser så slemt ud som herfra, må der være tale om flere tusinde sårede og døde. I dag har det navnlig været ned mod byen, som der har været kæmpet, som alt efter hvad vi kan bedømme af lyden. Og det kunne tyde på, at hæren er begyndt at trænge længere frem. Nu skal det være slut med partisanerne. Borgerkrigen i Jordan har nu varet i 4 dage. Der har været ret kraftig skydning i dag, selvom man har proklameret våbenhvile, men det må samtidig siges, at skydningen i høj grad er taget af. Her omkring hotellet har det måske været en undtagelse. Der har været ret voldsomme skyderier, men tilsyneladende kom de af, at en jordansk soldat kom til at trykke på sin egen aftrækker og blev skudt, hvorefter det straks udløste et voldsomt skyderi med både maskinpistoler, geværer og maskinkanoner fra de tanks, der er opmarcheret her omkring hotellet. I dag fik vi for første gang i løbet af den tid borgerkrigen har varet også lov til at bevæge os uden for hotellet i 3 timer. Næppe havde de første forladt hotellet, før der lød voldsomme skudsalver, og vi måtte kaste os på jorden, og et par stykker blev meget let såret. De skar sig på de glasskår, som ligger fra de tidligere kampe overalt på jorden. Under de 3-4 timers ophævelse af udgangsforbuddet, som vi oplevede, der kom adskillige af dem, som har været strandet på hoteller nede i byen Philadelphia og andre steder, de kom herop, hvor de nu har søgt tilflugt. Det drejede sig om en halsen i stykker, eller måske lidt mere, og de fortæller gruopvækkende beretninger. Der har været tale om et massivt bombardement af den indre by. Huse er skudt i smadder, og der er ingen tvivl om, at antallet af ofre, døde og sårede løber langt højere end de 5.000 Al-Ahram, den egyptiske avis opgav for nogle dage siden. Der har været tale om et terrorbombardement, og nogle af de udlændinge, der har været på hotellerne, har været holdt som gidsler af partisanerne, men fik dog lov til at slippe senere. Ibrahim, du har oplevet en speciel episode, der er symbolsk og fortæller meget om, hvad det er, der har foregået. Vi fik chancen for at slippe ud fra hotellet i en 3 kvarters tid, og kom ud i et forrygende skyderi. Vi troede, der var våbenhvile, men pludselig skete der altså det, at en eller anden snigskytte skød ned på gaden, og vi måtte ned alle sammen. Og det hele endte altså med, at vi søgte tilflugt i en villa nogle få 100 meter her fra hotellet,
hvor der bor en familie, som har tilbragt alle disse dage i deres kælder, men som netop lige havde været oppe for at se, om der overhovedet var noget tilbage af deres hjem. Og det viste sig, at anden sal af huset var totalt væk, altså skudt ned med virkelig svært skyts. Og det er formodentlig sket på grundlag af en enkelt skytte et eller andet sted fra. Men nede i den kælder, der mødte vi familiemedlemmerne. Vi mødte slægt og venner. Vi var vel i alt 12-14 mennesker i et rum, der var 2 gange 3 meter. En fyrkælder. Skuddene drønede ovenover. De havde nogle små forråd dernede, som de forsøgte på at dele med os. Vi afsluttede naturligvis, fordi vi herovre på hotellet har trods alt, hvad vi skal bruge. Men der sad en kvinde, som dunkede sit hoved ned mod gulvet og fortalte, at hele hendes familie lå blødende og såret i en kælder i den ejendom, hvor hun boede nogle 100 meter derfra. Og det skyldtes, at de jordanske tropper simpelthen havde smidt håndgranater ned i kælderen i den formodning, at der var en af guerilla-soldaterne dernede. Der sad en anden kvinde, som havde 2 børn, der boede i en anden bydel, som hun ikke har set i 5 dage. Hun anede ikke om deres skæbne. Hun græd, men var på sin vis behersket, og situationen var ikke, for hendes vedkommende, den havde ikke samme øjeblikkelige spænding. Men mens vi sad der, kom der en midaldrende kvinde ned fra etagen ovenover. Hun var ikke nået at slippe ned med os andre på grund af skyderiet. Og hun var fuldstændig opløst i gråd og fortalte, at hun havde set en 8-årig dreng blive skudt midt på gaden af tropperne, simpelthen fordi han var midt på gaden, og fordi man simpelthen skulle skyde ned ad den gade. Vi sidder i øjeblikket i Ammans lufthavn. Der står nogle enkelte fly herude, og omkring 60 mennesker venter på at blive evakueret som de første efter 6 dages borgerkrig. Køreturen herude har været den mest nervepirrende, jeg har oplevet. I Brenné, vil du fortælle lidt om den? Vi startede fra hotellet kl. 11.20 her den 22. på borgerkrigens 6. dag, hvor der efter sigende skal være våbenhvile. Den har vi ikke set meget til. Der har været uafbrudt skydning i morges og heftige kampe omkring hotellet. Men omsider kom vi afsted i 3 busser, eskorteret af militæret forud og bagud med maskingeværer på vogne. Det, der især var spændende for os, var at se, altså for vort vedkommende, var det spændende at se, hvilken vej de ville køre os, fordi det var jo altså ensbetydende med, hvilke kvarterer regeringstropperne har kontrol over. Og da vi kørte nord om byen, der var der faktisk nogle spændende øjeblikke ude ved det store stadion, fordi vi ikke havde troet, at det var helt og holdent i under troppernes kontrol. Her må jeg måske lige indskyde, at omkring det nordlige stadion, det er vejen ud af byen, vejen mod nord, vejen mod Terka og Erbit, som partisanerne efter sigende holder, og altså det er et meget, meget vigtigt trafikknudepunkt. Ja, det er jo altså derfra, man også kan vente sig et angreb på Amman, hvis det skulle komme, så vidt hvad vi jo ikke kan vide endnu, at syrerne og den palæstinensiske armé når ned i nærheden af Amman. Og så kørte vi altså øst om Jebel Hussein, og der så vi jo et frygteligt syn. Vi så Al-Fatahs informationshovedkvarter ligge fuldstændig i ruiner. Vi så flygtningelejrene sønderskudte og genbrændte. Vi så huse, hvor der var kvinder, der vinkede efter os og prøvede på at påkalde opmærksomheden, og som øjensynligt ville med. Der var børn, der løb ud på vejen og gav signal til os, men vi kørte igennem. Hvis man nu tager det i lidt bredere perspektiv, så er det mit indtryk, at hæren langt fra har kontrollen over Amman. Tilsyneladende har den slået ring om Amman og kontrollerer udfaldsvejene eller indfaldsvejene, om man vil. Men det indre af byen, det er stadigvæk under partisankontrol. Der er ingen tvivl om, at kong Hussein går ud af dette her på en eller anden måde med en meget, meget stor tab af prestige. Om han kan overleve som regent, det er der ingen, der kan sige endnu. Men der er i hvert fald ingen tvivl om, at det civilbefolkningen mindst af alt har ønsket, har været det slag om Amman og de øvrige kampe om Jordan, som har fundet sted den sidste tid. På den anden side var de også trætte af anarkiet, af den manglende stabilitet. Men hvis de havde troet på, at det ville udvikle sig til en sådan massakre, som ikke engang i øjeblikket kan ses og have en ende,
så tror jeg nok, at man havde foretrukket de ustabile tilstande, der var tidligere, hvor Fedayins kontrollerede visse dele af Amman og visse dele af landet, mens regeringssoldater kontrollerede noget andet.